Her den anden dag var jeg ude at spise sushi med nogle af mine kammerater. Og helt ærligt, det er mega hyggeligt. Men på en eller anden måde, så endte det med at stikke lidt af. Vi sidder og spiser sushi, vi sidder og snakker, vi sidder og griner. Alting er mega hyggeligt. Og sushi, det mætter rigtig meget. Det tror jeg, alle kan relatere til. Men jeg tager så intens fat af min kammerat, fordi jeg får lige den her lyst til noget. Jeg har mega sukker for dressing, så jeg siger, jeg har lyst til noget chili mayo. Jeg er så endt med at spise 3, 4, 5 skager, bager, chili mayo. Fuldstændig mæt. Så mig og min kammerat besluttede sig for at tage videre. Og med videre tænker jeg, vi skal til fucking privatfest. Så vi tager hjem til nogle af mine andre kammerater, vi drikker noget øl, vi spiller beer pong. Ligesom man nu gør i gode gamle Danmark. Her senere hen, når vi så har været i byen, så får jeg sådan en mærkelig lyst igen. Vi kommer tilbage til min kammerats hus til en solid efterfest. Men efterfesten mangler et eller andet, så igen tager jeg fat meget intenst til min kammerat og hvisker til hans øre. Han bliver helt overrasket, selvom han nok ikke burde være det, fordi jeg siger til hans øre, hey, jeg vil godt spise noget chili mayo. Chili mayo? Efterfesteriet valgte jeg så at tage hjem til mit eget studie, og jeg tænkte, lad os lave en sang om dressing, så hvad vil han have noget chili mayo? Chili mayo?